Jeg sidder her med et enormt stort smil på læben, og det gør jeg af den årsag, at jeg i dag skal bringe jer en video, som der er utroligt efterspurgt her på kanalen. Og det er, som I kan se på skærmen her, som I selvfølgelig har kunne se på titlen, det kongerne af Premier League, det vender tilbage. Ja, det gør det. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvor det blev af, og jeg kan ikke kunne give et svar, fordi der er rigtig, altså, grunden til, at jeg oplevede det, det er fordi jeg har skiftet over til PlayStation 5, hvor jeg troede, man kunne ikke, at man ikke kunne spille sit save fra PlayStation 4 længere. Og så tænkte jeg, at jeg kommer ikke til at sætte min PlayStation 4 til bare for at spille Kongen af Premier League, så jeg tænkte bare, at serien ville stoppe. Men så skal jeg lige give et skud til Nikolaj på Instagram, der skrev til mig og viste mig en metode, hvorpå man kan få det over på sin PlayStation 5. Så ja, here we are, som I kan se, at jeg kan spille det på PlayStation 5. Der er så bare ikke alle de der fede nye cutscener med. Altså, det er som at spille på PS4. Jeg gør det bare på PS5. Så ja, let's go! Jeg er oprigtigt fucking hype over at kunne vise det her i dag. Og jeg tænker egentlig bare, at der har været så lang tid siden sidst. Lad os lige hurtigt også få min egen skyld, fordi jeg ikke engang selv husker det. Lad os prøve at køre igennem sådan serien hurtigt. Lad os kigge på vores hold, vores stilling og så videre, hvad der lige sker. Og så tager vi den derfra, så skal vi selvfølgelig ud og spille nogle kampe senere. Først og fremmest skal jeg lige hurtigt sige, siden jeg optog sidste episode, der var det meningen, at den næste kamp skulle have været mod Malmö. For some reason, jeg gik lige ind. Jeg kan ikke engang huske det her. Jeg gik ind på karrieren nu her. Jeg kan se, at vi har bare tabt 1-0 til Malmö. Jeg ved ikke, om jeg har kommet til at simulere den kamp, eller hvad fanden der er sket. Men kampen er tabt, så oh well, det er, hvad det er. Forhåbentlig går vi stadig videre i Champions League. Det finder vi selvfølgelig ud af. Også vil vi tabe 1-0 til Malmö. Det er sådan en anden snak. Men ja, det er sådan, det ser ud der i hvert fald. Anyways, stillingen, som I kan se her i Premier League, den er rigtig, rigtig tæt at the top. Det er os, der ligger lige hele på Manchester City. Vi er 2 point bag ved dem, og så Leicester, Liverpool, Everton osv. følger os sådan nogenlunde godt med i hvert fald. Vi kan lige det kører hele vejen igennem, så I bare kan se, hvor de forskellige hold ligger. Således Leeds, Southampton og Newcastle under stregen. Okay, interessant. Og så tænker jeg samtidig, at jeg skal tage et kig på holdet, fordi det her, jeg selv er sådan lidt, hvad man fanden er nu egentlig, vi har. Vores keeper er selvfølgelig, men de, i forsvaret har vi købt Rüdiger ind, eller undskyld, Rüdiger har vi, vi har købt Kyle Walker ind på højre bakken, her Spinazzola på venstre bakken, interessant. Leon Goretzka har vi købt til defensive midtbanen, og så har vi også købt Eden Hazard, det husker jeg også tydeligt, at vi hentede ham tilbage, så det må være de 4 spillere, vi har købt ind, right? Og så har vi bænken herude, I kan se spillerne her, I kan selv bare lige pause, hvis I har lyst til at se det, det er ikke fordi, jeg kommer til at gå igennem alle spillerne, men sådan er det. Okay, så det holdet, vi stiller op i den her 4-2-2-2, og jeg kan faktisk, jeg mener, jeg har sat flere holdkort, men lad os lige prøve et tæt kig på det. For jeg mener, jeg lavede 2 forskellige. Jeg lavede den her 4-2-2-2, og så har jeg den her 4-3-3 offensiv, lige præcis, ja, hvor vi kører med noget kanter i stedet for. Så ja, jeg må selv lige sidde og se, sådan i løbet af episoden, sådan, hvordan jeg nogenlunde skal stille op her. Jeg ved det ikke lige helt selv, men det finder vi nok ud af. Anyways, hvad kan vi ellers tage et kig på? Vi kan tage et kig på generelt sådan stillingen i de andre ligaer også. For eksempel i, hvad hedder det, Champions League. Hvis vi lige skifter over til det en gang. FA Cup'en, der er vi slet ikke med endnu. Carabao Cup'en, der har vi jo spændende en kamp. Vi stod Middlesbrough 2-0. Okay, og vi skal så møde Nottingham Forest i runde 4 inden så længe faktisk. Interessant. Hvad har vi ellers her? Super Cup vandt vi selvfølgelig mod Villarreal. Og her har vi Champions League gruppespillet. Det der nederlag til Malmö var ikke godt. Oh no. Okay, så vi ligger faktisk lige pludselig 3'er. Vi har vundet en enkelt kamp, vi har spillet 1 uafgjort. Og så 1 nederlag mod Malmö. Så der skal vi lige tage step op her, hvis vi skal videre der i hvert fald. Må ikke. Altså vi kan stadig ikke selv afgøre det, kan man sige. Så det burde ikke blive noget problem i hvert fald. Men oh well, we'll see about that. Og udover det, så tror jeg sådan set, vi har kigget mere eller mindre det hele igennem, der skulle kigges igennem. Lad os bare simulere videre til kampen mod Norwich. Det har vi altså her, det er PT nummer 15. Det er en must win kamp for os. Det er alle kampe, kan man sige. Vi er jo trods alt favoritter, men det her, det er en kæmpe must win kamp. Og spørgsmålet er, om vi ikke bare skal prøve at stille op i den her klassiske 4-2-2-2. Jeg tænker, vi gør det sådan her. Der er ikke nogen grund til at ændre så meget andet, fordi igen, jeg kan ikke rigtig huske det så meget, kan man sige. Så jeg tror, det er bedst bare at springe ud i det. Og så tager vi den derfra, så må der ændres, hvad der skal ændres, hvis det endelig er. Så vi ser altså, vi har Mendy på kassen, vi har Kyle Walker, Rüdiger, AC Spinazzola nede i forsvaret. Vi har Goretzka og Kanté på de 2 defensive midtbanepladser, og så har vi Hazard og Havertz som offensive midtbane. Werner og Lukaku op foran, og Lukaku, I mean, ja, der er mange, der har spurgt sådan ind til min holdning omkring Lukaku. Jeg tænker, vi kommer ind på det i podcasten i morgen. Hvor, altså det her med Lukaku i virkeligheden. Men lad os lade være med at gå ud over det. Altså lad os være med at få det til at gå ud over ham i spillet. I mean, vi har brug for ham til at vinde ligaen. Så ja, det jeg dog gør lige hurtigt, det er, jeg tænker, vi starter ud med at spille på verdensklasse. For jeg kan huske, jeg havde rigtig mange udfordringer ved legendarisk, og nu har jeg heller ikke spillet i så lang tid, så jeg tror heller ikke, det vil hjælpe særlig meget at starte ud der i hvert fald. Så vi sætter på verdensklasse. Hvis jeg har brug for at ændre noget senere, så gør jeg det selvfølgelig bare. Anyways, boys and girls, jeg har snakket rigeligt her til at starte med. Skal vi ikke bare komme ind og få spillet den første kamp i den her episode?
Oj, det er godt lavet det der. Sådan der. Timo Werner har kørt her. God mulighed vi har. Hvem har vi inden foran? Lukaku, som skal gøre det til 1-0. Bro, jeg har lige siddet og sagt, at vi har brug for dig til at vinde den her sæson her. Og så laver han det der. Og det er en god bold til Josh Sargent der, men de kommer godt ud. Det er godt lavet, Lukaku godt vende rundt der. Venstreskøjten gør det til 1-0. Kom nu, mand. Han skyldte så også en. Han skylder meget i virkeligheden, kan man sige. En undskyldning kunne være en god start. Anyways, det er ikke det, det skal gå ud på her. Hvad er det for en julescene, jeg kommer til at lave? Jesus Christ. Vi går foran 1-0 her mod Norwich. Lækkert at se. Okay, Timo Werner kommer først på den der. Det kan faktisk godt. Ingen mod en mod keeperen. Der skal være kasse der, Timo Werner. Der skal være kasse der. Den ligger godt, den er Lukaku helt frit hovedstød. 2-0 til os kommer vi altså på her. Lækker kasse igen. Det er ikke det, jeg prøver på. Det er ikke den julescene, jeg vil lave. Den ser dum ud. Stop det. Please stop det. Lad være. Jeg gider ikke se på det. Goretzka, det er godt lavet. Så er han løbet her, Kai Havertz. Og der skal vel bare være kasse her. En mod en mod keeperen. Kai Havertz sparker den ind. Let og elegant. Jeg overskår, det var så let for os faktisk. Jeg ved godt, at jeg sagde det med... Vi havde problemer på legendarisk, så sidder jeg nede på verdenskasse. Jeg ved godt, det er Norwich, men alligevel lidt vildt, at der skal være sådan en stor forskel. Men okay, det betyder selvfølgelig bare, at vi kan måske godt prøve at sætte den op på legendarisk alligevel i næste kamp. Må ikke. Jonsbak smækker vi ind. Timo Werner kommer ikke først på den der. Kyle Walker samler op. Det er godt lavet. Lukaku vender rundt her. Dragbacken lægger den ind. Timo Werner. Der skal afsluttes Timo Werner, og det bliver der også. Det er faktisk lige før målmanden giver en... Retur, han burde vel egentlig have holdt den der, men okay. Oh, det var lige, hvad vi kunne nå at få den igen til Timo Werner, der med spørgsmålet ikke bare bliver fløjtet af her. Det gør der i hvert fald. 3-0 er vi foran her, og ja, det synes jeg ikke, det giver nogen mening for mig at sidde og spille kampen færdigt. Det er jeg i stedet for lige hurtigt gør, det er, at jeg lige laver sådan tre udskiftninger lynhurtigt, bare lige for at få nogle andre folk ind. Reece James ind her, Thiago Silva ind her, og nej, ved du hvad, vi vil gerne have Rüdiger mere frisk, så lad os skifte ham ud i stedet for. Og så tænker jeg, at vi smider sådan en som Mason Mount ind i stedet for Hazard. Er det ikke noget, man har fem udskiftninger egentlig? Det kan jeg faktisk ikke lige huske. Er det ikke noget, man har det? Skal vi lige prøve at se? Hvem kan vi ellers sætte ind? Vi kan sætte Pulisic ind i stedet for... lad os se, hvad er bedst? Her? Nej, okay, det, vi har kun tre udskiftninger. Okay, jeg skulle bare lige være helt sikker. Så er det, hvis i Champions League, man har fem eller sådan noget. Det kan godt passe. Anyways, sådan her. Sætter lige hurtigt kampen i gang. Sparker den ud. Ikke at det er nødvendigt, jeg kan pause den, fordi det er offline, der er lige klemt. Men det vi gør i stedet for gør, det er, at vi bare springer. Nu har vi lavet udskiftninger, så nu springer vi bare til resultatet. Forhåbentlig så har vi ikke smidt en 3-0-føring mod Norge, så bliver jeg sgu lidt ked af det. Okay, vi holder den bare hele vejen igennem. Og vent, hvad? Pulisic ind i stedet. Vent lidt. Jeg har lige... Der står lige, at jeg ikke har flere udskiftninger tilbage, right? Men så kommer Pulisic ind alligevel, i stedet for AC 49. Hvordan fanden giver det nogen mening? What the fuck? Fucking random. Anyways, vi vinder 3-0 mod Norwich. Skide fedt at se. Og spørgsmålet er, vi har en kamp her mod Nottingham Forest. Lad os lige se, hvem der er den næste, vi har. Det er mod Newcastle. Så skal vi ikke gøre sådan, at vi går ind, simulerer kampen mod Nottingham Forest i Carabao Cup, eller EFL Cup, eller kald den, hvad du vil. Og så spiller vi kampen mod Newcastle bagefter. Øj, der står 1-0 til os her. Kovacic, han lavede bangermål mod Liverpool i forgårs. Det så også ud til at være et rimelig bangermål. Det der er faktisk lige nærmest sådan chippet lidt over forspilleren. Jeg ved ikke, hvad der skete, men vi tager det. Øj, bliver det 2-0 der. Det gør det da i hvert fald. Kai Havertz. Lækkert. Lækkert afspil. Lækkert mål. Øj, hvor det godt lavet. Så står den 3-0. Pulisic kommer også lige på måltavlen her. Vi så lige hurtigt Kovacic, eller hvad hedder det, Kante, der lige skubber op. Vender bolden. Hurtigt opspil. Pulisic gør det 3-0. Easy peasy. Øj, Kovacic med to kasser. Nej, hvor det godt. Hvor fanden kommer det fra? Altså, han er vores otter, men altså, han går lige op og vælger at sige, nej, godt være, jeg faktisk gerne angriber i stedet for, han har lige scoret to kasser. Det kan noget. Jeg tænker, det vi gør igen, jeg springer til resultatet, men først og fremmest, så vil jeg faktisk gerne lige have lavet tre udskiftninger igen, eller hvor mange man end har, det får vi selvfølgelig hurtigt se, fordi vi kan lige smide sådan en som Saul ind her, vi smider lige Hakim Ziyech ind, altså i stedet for Kai Havertz, sparer også lige Lukaku den gang med at skifte Timo Werner ind, vi kan spare Kante ved at skifte Gouret, okay, vi har kun tre udskiftninger, igen, jeg troede faktisk, man havde fem, når det var EFL Cup, det har man nok bare ikke, vi har lige tre udskiftninger her, vi fortsætter,
har lavet dem nu. Ja, de skulle gerne være sat i gang sådan der. Så pauser vi, og derefter så springer vi til resultatet, som bliver 4-0. Okay, vi kan åbenbart ikke score, sådan, når jeg simulerer resten af kampen. Det var ligesom mod Norwich, men sådan er det. 4-0 vinder vi mod Nottingham Forest. Vi er videre i EFL Cup. Og som I kan se her, mine damer og herrer, så har vi kvartfinalerne i Carabao-Cuppen, som lyder på Spurs mod Southampton, West Ham mod Aston Villa, Brighton mod Liverpool og ikke mindst Everton mod Chelsea. Så er det faktisk alle 8 hold, der er tilbage, er Premier League hold. Ikke så overraskende, men det er en lidt blanding af sådan nogle lidt lavere arrangerede hold og sådan nogle ret stærke hold også, som vi har. Så det skal nok blive spændende. Og noget jeg også gjorde, det synes jeg var værd at bemærke, det er at prøve at se stillingen her engang. Manchester City, de tabte altså deres seneste kamp, så lige se om vi kan finde den her engang. De tabte simpelthen 2-1 til Brighton. Wow. Let's fucking go. Det vil sige, at med vores sejr, vores stensikre sejr mod Norwich på 3-0, så er vi op på førstepladsen nu. Nu er det pludselig os, der fører ligaen. Okay, det putter jo så bare lidt mere pres på os, kan man sige. Men altså, vi har Newcastle i den næste kamp. Det burde være sådan... Også tage i betragtning, at ligger nummer 18, så burde det være sådan relativt overkommeligt. For her altså kan ikke se nogen grund til ikke at bare køre præcis med samme holdopstilling, som vi gjorde i kampen mod Norwich her. Vi har altså med en de på kassen, Kyle Walker, Rüdiger, AC og Spinazzola ned i forsvaret. Vi kører Kanté, Goretzka på den defensive, Hazard, Kai Havertz på den offensive, og selvfølgelig, som altid, Werner og Lukaku op foran i angrebet. Så vi kan se, at vi møder et meget defensivt Newcastle-hold med 5 at the back. Interessant. Vi spiller på legendarisk, og jeg satte den op nu. Nu prøver vi at tage den ligesom en test og se, fordi det, jeg synes, der er så irriterende, det er, at det er som om, at forskellen er så stor. Altså, jeg kan spille på verdensklasse mod Norwich og være foran 3-0 efter første halvleg stensikkert. Nu kan jeg komme ud mod Newcastle og sikkert blive udfordret to the max på legendarisk, men vi tager det, som det kommer. Anyways, boys and girls, skal vi bare komme i gang med kampen. Det går at spille her. Lukaku kommer til chancen her. Okay, der er gået 3 minutter. Vi kom simpelthen igennem på altså absolut nemmest mulig vis. Endelig fik vi en anden jubelscene af Lukaku i stedet for den der... Det kan godt sige, at noget her opspillet er faktisk virkelig fantastisk. Lige springer lige, springer lige hurtigt i Werner i spil. Lad Lukaku lægger træk ud under afslutningen. Den sidder jo bare lige, hvor den skal. Timo Werner. Der er ikke nogen, der går i ham. Hvorfor ikke bare prøve afslutningen så? Ja, okay. Det er for nemt. Det er for nemt, det der. Hvor? Oh my god. Først og fremmest, hvorfor går Mendy ikke ud og tager den for det andet? Hvorfor går jeg ikke lov til at styre den mand, der vitterligt skal hætte bolden væk? Det var da så utrolig heldigt, at de fik med ud af den der. Ah, det er godt træk. Det kan godt blive farligt, det her. Indlægget der. Oh my god. En stor chance til Newcastle, det der. Og det er godt spillet det her. Lukaku afslutning der. Ej, hvor er det et lækkert mål af the man himself, Romelu Lukaku. Og det skal siges, det er lidt heldigt, fordi Newcastle har så haft et par gode muligheder her på det seneste. De har presset lidt på, faktisk her i slutningen mod slutningen af anden halvleg. Lige siden vi havde det der ene afslutning efter hvad en halv times tid, så har der ikke været reddet så meget. Det er bare stødet på Newcastle det hele. Men det der, det er altså bare genialt, at Lukaku tager den altså lige over til højrebenet. Ikke det, man lige forventer, han gør. Og den afslutning, han kan få så meget kraft på i den far, altså den lille far, den er i. Det er faktisk imponerende. Ja, og samtidig bliver det så ført til halvleg. Her 2-0 står den. Rimelig lækkert, at vi lige får det der mål ind også i halvlegen. Det gør en kæmpe stor forskel. Spørgsmålet er, er det nødvendigt at lave en udskiftning? Jeg kan ikke se, hvorfor det er. Vi fortsætter bare sådan her. Så skal der så bare komme et løb ud på kanten. Det gør der også Eden Hazard. Han er bare løbet. Romelu Lukaku bliver sendt i dybden her. En mod en mod keeperen. Skal han have sit hattrick? Det skal han da i hvert fald. Romelu Lukaku, kom nu, man. Hvor er det der et fuldstændig fantastisk lækkert kontramål. Det er som at se Real Madrid under sin prime years i sin prime years under Mourinho, det der. For det er altså Newcastle hjørnespark. Vi får den klider, og vi kører bare hele vejen igennem. Hazard med utrolig høj fart. Lukaku lige så. Og afslutningen den igen sidder bare lige, hvor den skal. Nej, det er godt lavet. Det er godt lavet af Joel Linton. Øj, det er også en fantastisk redning af Eduard, men det er i første omgang. Det er ikke helt slut endnu. Mitch starter, samler bolden op. Kyle Walker skal ud og lukke ham ned ved her. Ja. Kommer stadig igennem her Newcastle. Ah, det er så lækkert det der. Den får vi styr på. Og der er en lille kvarter tilbage i kampen. Jeg ville egentlig have gjort det her noget før, men okay. Vi får alligevel lige lavet på udskiftning her, tænker jeg. Rhys James kommer ind. Hvad kan vi ellers gøre? Saul kan komme ind. Nej, ved du hvad? Nej, ved du hvad? Lad os tage Kovacic i stedet for Goretzka.
Og så lad os køre en Mason Mount i stedet for Havertz. Come on, vi kan lige holde lidt af clean sheet der. Please, kan vi holde den hele vejen ud? Indlægget, den skal du have med de. Okay, på for når målet engang, men stadigvæk. 3-0 her, vi får en et halvt minut tilbage cirka. Kunne altså være fint at holde det 0 altså, i stedet for 3-1. Og det gør vi altså også, bliver fløjt af her. Come on, 3-0 leder vi som sagt. Kampen slut resultat. 3 basser af the man himself. Og Romelu Lukaku, se ham lige en gang her. Det er altid noget, han kan gøre det godt i FIFA, når han er en fucking clown i virkeligheden. Okay, jeg sagde, jeg ikke ville sige mere om det. I'm sorry. Det er bare en joke. Sådan halvt. Men i hvert fald 3 mål Lukaku, 2 lige første halvleg, og så, hvad hedder det? Og så også en base i anden halvleg, der, hvad kan man sige, som ligesom completer det her hat-trick her. Og igen, det der er sjovt, at vi vinder jo sådan set 3-0, så det ser ud til, at det var sådan let nok på papiret. Men prøv at se nogle af de chancer, som de faktisk har Newcastle her. Jeg vil så sige her igen, det er lidt bullshit, at jeg ikke kan få lov til at styre Kyle Walker, som skal ind og dække op. Og det er også lidt bullshit, at men de ikke rigtig går ud i den, men stadigvæk, det er en stor chance, de kommer frem til den. Burde vi ikke have ramme målet på den der midtjø, eller midtjø, hvordan det endte udtaler det. Shurlinson har den her chance ud fra, at det ikke lige det helt store, som egentlig bare, så det er egentlig bare en der går forbi målet. Det er sådan lidt, hvad det er. Men den her til gengæld, Jonjo Shelvey afbrænder. Altså den står 1-0 til os her. Altså faktum er, at han skal score her. Han skal score der. Og så står den 1-1, og så er det en helt anden kamp lige pludselig. Så er det en utrolig tæt kamp. Så det er også, man prøver at sige, at jeg godt vil vinde 3-0. Og det er så man sådan, at, nå, Krav, skal du ikke så ikke have den op på ultimativ? I mean, jo, hvis det fortsætter sådan her, så tager vi den op på ultimativ. Men jeg fortsætter altså på legendarisk nu, for det skal siges, som sagt, det er Newcastle, og de fik os presset. Det gjorde de bare. Så ja, whatever. 3-0 her, jeg vil bare lige hurtigt komme ind på det i hvert fald. 3-0 vinder vi, som sagt, 3 point yderligere ind på kontoen igen i en must-win kamp. Anyway, så vi kan se her, så er den næste kamp mod netop Malmö, som vi så, ja, som jeg fortalte, vi spillede åbenbart mod dem og tabte 1-0, som jeg ikke kan huske, hvilket er sygt mærkeligt. Vi har dem i næste kamp her, vi er bag dem, så med en sejr her, kommer vi op på de 7 point, hvilket vil give os et kæmpe boost, også hvis vi så møder vi Juventus bagefter, hvis vi står dem, jamen igen, som I kan høre, så kan vi selv afgøre sagerne, fordi det er ikke den bedste start, altså 4 point for 3 kampe for Chelsea, specielt i den gruppe, vi er med i. Det burde vi kunne gøre bedre. Anyways, den kamp mod Malmö bliver først i næste episode, fordi mine damer og herrer, det var altså det for den her episode her. Ja, det blev kun til 2 kampe, der blev spillet, og så en simulering. Det var egentlig mest, fordi jeg brugte meget af episoden på lige at vise sådan, ligesom lige for at catch up, vise hvor vi var henne og sådan noget, det er lidt mere derfor. Så jeg tænker igen i næste episode, prøver vi at se på det her med at vende tilbage til, om det bliver 3 kampe, der bliver spillet, 3 der bliver simuleret i samme episode. Så der skal i hvert fald en masse flere kampe på bordet, så vi kan komme lidt hurtigere igennem serien, i stedet for, jeg sidder her til juli og stadig ikke kommet igennem serien, fordi det har jeg prøvet før. Det er lidt håndsvagt. Så ja, anyways, boys and girls, serien er altså tilbage igen for good, og det lover jeg den her gang. Der er ikke flere undskyldninger. Nu kommer den altså bare ud fast. Så ja, andet så kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi I er ligesom alle sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses!